det er flat her. Det er helt vildt. Men der er ikke så meget at lave her, nu hvor jeg... Shit, man, jeg bestilte en taxa for 10 timer siden. Fuck, hvor fanden bliver han af? Yes, finally, man. Hello. Hello. Er det dig, der bestiller en Uber? Ja. 9 timer siden. Ja, der var lidt kø på motorvejen, du ved. Hvor er du kommet fra da? Jamen, jeg har kørt ind fra Nyborg Midtby. Ja, det er jo også langt væk herfra. Ja, og rigtig meget motorvej. Ja. Jamen, kom ind i farfars Volvo. Ja, tak. My hat. Nå, hvor går turen så hen? Der er noget specifikt her i byen, der er meget vigtigt for mig. Det er togskinnerne i Nyborg. De er så flotte. Der er en stor, dejlig bog i Amerika om dem. Jeg vil virkelig gerne se den. Okay. Fuck, jeg er bare kameramand, og så kører de bare frem, og jeg har ikke noget lift hjem, mand. Fuck. Så hvor lang tid har du været i Danmark? Et sted imellem 10 minutter. Jeg er ikke helt sikker. Lider du af Alzheimer's eller sådan noget? Jeg har et skævt ben. Og det hader jeg. Det fucker med min hjerne. Jeg blev født i Wisconsin, Amerika. Som en lille minebarn. Mineskafterne tår. Og jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete. Men der var duer i skaftet, og det er dem, jeg elsker mest. Tilbage i 1878 fortalte min mor mig, hvad sker der egentlig op i hovedet på dig, dit gamle svin, mand. Og det tog jeg meget personligt, fordi det synes jeg ikke, man skal snakke til sit barn på den måde, men sådan er det i Amerika. Undskyld, du snakker til mig? Mor, hvad laver du her? Hvad fuck laver du i Nyborg? Jeg troede, jeg havde mistet hende. Nede i minerne. Men hun er her, hun er flyttet. Yes. Det er kontinuitet. Det kan vi godt lide. Ja, der kan du faktisk se de største togskinner, der nogensinde er lavet. Men nu er vi jo så faktisk. Endelig. Nyborgs togskinners. Finally. Faktisk så får man det aller bedste udsyn til skinnerne, hvis du stiller sig der derovre til droneflyvning forbudt. Mener du herover altså? Det er meget flot. Jeg ved ikke. Der står der droneflyvning forbudt. Sunbelt. Missionen er klaret.
Hvilken mission snakker vi om? Den, hvor du bad mig om at fyre ham der amerikaneren ned i helvede, ikke? Har du fået fat på amerikaneren? Så du det ikke? Du har stået her hele tiden. Fantastisk. Jeg har flere jobs til dig. Er du klar på dem? Eller vil du ende samme sted som amerikanerne? Så vil jeg faktisk hellere bare have jobben. Godt. Du skal udforske Nyborg og finde det næste victim. Og han må ikke være amerikaner eller brasilianer. Han skal være tysk. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan klare. Det er kraftedeme typisk, man skal køre hele vejen til Tyskland for at finde en tysker. Det her, det er sgu da egentlig et meget godt sted at samle folk op. Achtung! Achtung! Ja, hvad? Ja. Altså, jeg er normalt ikke troende, men fordi du væber, så kom med. Det var sgu meget rart at få styr på den der aftale, jeg havde med djævlen. Jeg troede sgu, det ville være sværere, men så det gør, at man kører til Tyskland for at finde en tysker. Ja, hallo? Hej med dig. Det er djævlen, der taler. Har du klaret dine opgaver som aftalt? Ja, jeg fandt ham der amerikaneren og tyskeren, som du bad mig om. Godt arbejde. Men jeg vil lige sige en ting. Tyskerne bliver altid håndteret først, og amerikanerne altid i anden række. Okay, og hvad skal jeg bruge det til? Ja, det vil vise sig, om du har lavet din opgave korrekt. Farvel og tak. Okay. Geburtstag. Godt. Was ist das? Jeg har lidt efter dig længe, menneske. Du er en tysker, kan jeg se. Ja. Kom ind til far. Ja. Was? Nu skal du dø, tyskersvin. Så mangler for far med krigeren. My head. Why is it so red? Jeg forstår det ikke. Fuck, jeg er kommet i helvede. Det gør ondt. Det var det. Fuck. Hallo? Who are you? Nå ja, jeg ved, hvad en sværhed er. Jeg skal bare danse. Hvad? Bare dans. Nej, det må ikke. Det må ikke. Det må ikke.
Det er nu. Det er vores vindue til at komme ud af helvede. Yes, Det er 100% sikkert, at vi ikke overlever. Så kan jeg se det nu. Der er intet, der kan gå galt nu. Yes. Du kan løbe forrest. Følg efter mig. Okay. Jeg siger op som Uber-driver.